denne lille overdragelsesforretning her af borgmesterkæden med videre. Det er selvfølgelig noget, vi har set frem til med stor spænding og glæde. Og vi vil, inden jeg siger mere nu, stille og roligt gå over og til at synge en sang. Jeg vil ikke lige sørge for, at de kommer rundt af lige her. Vi vil synge en sang først, og så vil jeg sige lidt, og så vil få Erik ordet lidt senere, og så vil vi slutte af med hver velkommen herrens år. Men endnu en gang, rigtig hjertelig velkommen alle sammen, og så vil vi synge at samles, skilles ad. Samles, skilles ad, velkommen og farvel. At blive kendt og vente, at det er livet spil. At hylde, vente, lad og savne det igen. Og frem at finde sig på ny en trofast ven. At hylde, vente, lad og savne det igen. Og frem at finde sig på ny en trofast ven. Til fjerne lande og til fremmede selskab hen. Men den når ej så snart, hvor du har været glad, at du med mundt og blind og her i aften sad. Men den når ej så snart, hvor du har været glad, at du med mundt og blind og her i aften sad. Ude i den nye rådhus ude på Bytoften, så vil det klinge rigtigt, når I skal synge til møderne. Men som jeg står i velkomst, eller i, på forsiden her, så er det overdragelse af borgmesterkæden. Og kære Erik, jeg er utrolig glad for i dag at kunne overdrage kæden til dig. Du har haft et rigtigt godt valg, der har været arbejdet hårdt for det, og du har været igennem konstitueringen, du har alting på plads nu, og det tegner ganske godt. Og resten kan I sådan set se i avisen i dag, hvad vi skal have gang i de kommende måneder og år forhåbentlig også. Men som der står her, så er der en overdragelse af borgmesterkæden, men jeg har lige tre ting mere, jeg vil overdrage til dig. Jeg har sådan en lille fin ting her. Det er nøglen. Nu har vi ganske vist mange adresser. Men jeg vil bare sige, at nøglen her, den passer til døren hernede. Så skulle du lige passe på med alarmen. Ja. Det får du instruktion i, hvordan man... den anden nøgle her, det er til skabet, hvor I får mesterkæden her. Så værsgo, Erik. Det var den første. Tak skal du have. Så den næste, det var den, jeg indviede seancen med her. Nemlig klokken. Klokken, det er symbolet på myndighed i borgmesterhvervet. Det er den, man bruger, når man åbner og slutter et byrådsmøde med. Og derind imellem, så kan man bruge den, og skal bruge den, for at kalde folk til orden, hvis de er ganske uordentlige under mødet. Det har jeg aldrig haft brug for, og jeg ønsker på dig, at du vil kunne sige det samme, når du slutter om 4, 8 eller 12 år, eller hvor meget det nu var, eller 16, for den sags skyld. Men igen, brug den, men brug den med omtanke. Skal vi sætte den her igen? Den dæmper sådan her. Ja, så er der en anden ting, jeg har stående her, en lille klenomie. Det er kommunekassen.
alle folk taler om kommunekassen, og når de siger kommunekassen, så siger de flæng, den er tom. Jeg skal lige fortælle historien om den her. Den er faktisk lavet i 1808, da den skåret fint ud. Og der står foran, at det er Grimstrup og Åre Sogns fattigkasse. Det sidste er ikke noget med Varde Kommune at gøre, vil jeg bare sige. Men den har fulgt mig i de 16 år, jeg har været borgmester. Og den har jeg haft stående bag ved mig op på mit skab. Den har lige haft en lille pause på museet her ind imellem. Du kan selv afgøre, om du vil have med ud på dit kontor. Men det er faktisk fattigkassen. Og der står nogle meget vise ord her, der er snittet ind i den. I kan komme op og kigge alle sammen bagefter. Der står, gør regnskab for din husholdning. Det er jo egentlig et godt motto hernede. Så det skal være mine ord herfra. Så er det jo sådan, at det der med kassebeholdningen, det er til at overskue nu om stunder. Og sådan med mønter og sædler og sådan noget, det er jo ikke noget, vi opererer så meget med i vores samfund. Derfor vil jeg i dag, har vi puttet lidt i den nogle guldmønter her. For man afleverer jo ikke hverken en pung eller en pengekasse tom. Og skulle de ikke slå til, så kan du da lige få lidt lommeuld med også. Men så er der nogen, der vil sige, at nu er den næsten tom. Den er næsten tom, men hvordan ser jeg så ud? Jamen det ser faktisk godt ud i dag. Du er selv med til at lave bundlinjen, da vi lavede budget. Der nåede vi frem til, at det her ved årets udgang ville være, altså, ikke på kroner og øre, men måske i omegnen af 176 millioner kroner, skulle der være på vores beholdninger. Det er jo ganske godt at give videre, men vi tog også hul på brugen af dem. I det målet var, at når man nu har fået lavet en hel masse skolebyggeri og så videre i de kommende 4 år, så skulle den ved udgangen af den næste, denne periode lande på 100 millioner. Det er et godt sigtepunkt at have, og sådan lidt frit oversat, det kunne godt være bullseye. Ja. Så kommer vi til det egentlige, det er overdragelse af borgmesterkæden. Og lidt historie om kæden her. Hvis I kigger jer rundt, nu står der nogen foran dernede, men vi er faktisk kun 3, der har haft den. Det var sådan, at i slutningen af, eller en gang i 1997'erne, der blev man enige om i Varde at lave en indsamling, sådan man kunne få lavet en kæde blandt private og virksomheder. Og det endte med, at man fik kæden klar i slutningen af 97. Netop I kan se, Betty er den sidste, der har den på, og så Kaj har den på efterfølgende der. Og det er en kæde, som er fremstillet af en sølvsmed, Jørgen Dahlrup. Jeg tror, han bor over i Nordsjælland et eller andet sted. Og det er en kendt sølvsmed, der har lavet kirkesølv og meget andet, og borgmesterkæde og andre steder også. Der har i min periode været efterspørgsel efter ham, og der vi så kunne henvise til, hvem det var, der lavede vores, den her. Men borgmesterkæden, den består af 33 led. Det er sådan en sjov stiv krans, der sidder her i tørker. 33 led, hvoraf hver anden har et motiv her fra Varde og omegn. Det er lige fra en kanon, der udtrykker noget med kasernen. Det er et hus fra minibyen og en jydepotte og Brorsons søjle og så videre. Altså alt i alt en cirka 10-15 forskellige motiver, der sidder rundt. Og op i nakken her, der sidder der faktisk perlemuslingen fra Varde Å med en rigtig perle i. Det er flotte ting. Og bunden her, det er kommunens, eller Varde bys sejl i ægte 18 karat guld. Og jeg tør ikke se, hvad den kostede, men pas godt på den, Erik. Du har et skab, du kan hænge den i, og den har været rimelig sikret indtil nu. Så er det sådan, at ind imellem de der med plader med nogle symboler på, der er der nogle blanke. Og de bliver fyldt ud nu over årene i det, de
tre borgmester, der nu har haft den. Vi har skrevet vores navn her, som er indgraveret herop. Og om kort tid så kommer til at stå Erik Bull Nielsen herop. Heromkring. Så det er jo mange år, inden man når helt rundt. Det er ikke jo ikke i vores tid. Nej. Men jeg vil gerne nu benytte lejligheden til for sidste gang at tage den af. Så har jeg bedt om at rejse dig op. Og det er sådan en lidt speciel øvelse, jeg skal nok instruere dig senere i. Den skal godt op om nakken. Der. Og så skal den puttes der godt ind under. Det er ikke så længe, siden jeg har lært det. Der. Det kan vi gøre bedre end anden. Tillykke med jer. Du må sætte dig igen, Erik. Ja. Jeg har lige lidt, jeg skal sige mere. Erik har ved flere lejligheder sagt, at bag enhver mand står en kvinde. Og så har det været sådan en kunstpause. Så har han sagt, og undrer sig. Nu kan du nok bedst udtale om, hvad Lone har gjort. Du har jo haft hvervet før som borgmester i Ølgod. Og du sagde det i hvert fald, da du sluttede derovre, det der med at undre sig. Det vil så vise sig, Lone, hvor meget du vil undre dig fremover. Men man kan godt undre sig en gang imellem over, hvad man som borgmesterfru også bliver udsat for. Det ved du sikkert alt om. Der kan være mange sjove henvendelser til en, også i sin fritid. Og en gang imellem, så kan en borgmesterfru nok også undre sig over, at borgmesterkalenderen, den er så meget fyldt op. Nu ved jeg ikke, at han har været meget ud af farerne her på det sidste. Om det holder niveau, det ved jeg ikke, men det vil vise sig. Men Lone, jeg vil gerne ønske dig tillykke med dit nye erhverv, også som første dame her i Varde Kommune. Og i den anledning, der har jeg privat købt en lille gæt til dig. Den ligger lige her. Jeg vil gerne have lov og overordnet overvand. Værsgo nu. Nu er du helt med. Kan vi ikke lige skåle en gang? Skål. Og sende kransekagerne rundt. Skål. Så vil jeg gerne sige, at der også bag ved mig har stået én kvinde. Og en mere. En i min fritid, og en på mit arbejde. Og det er Bodil i min fritid, den tid jeg nu har fri. Det er Lene på mit arbejde, og det var næsten også mit fritid indimellem. De har lappet lidt over hinanden. Men I har lagt ryg til mange ting, været lynafleder i nogle situationer med ikke lige så søde mennesker altid udefra, men det skal man glemme igen. Men I har gjort et godt job, og det vil jeg gerne kvittere for, ved at I begge to kommer herop. Også Ole sidder der. Så har jeg lige en lille bukett til jer også. Værsgo, bror. Det vidste du ikke, hva'? Og Lene, der bare arrangerer alt, det var afskedsreceptionen. Det var i dag, jamen kort sagt alt. Hun er været som mor for mig, der er i hvert fald arbejdet. Tusind tak for det, Lene. Ja, men det var sådan set det formelle fra min side. Og så vil jeg sige tusind tak for et godt samarbejde, en god opbakning igennem mange år. Og så vil jeg give ordet videre til min afløser, som først formelt tiltræder kl. 12 i aften.
der ringer vi lige sammen. Så siger jeg, så er det nu, Erik. Men endnu en gang, tillykke med. Du har ordet. Vil du tage stolen? Ja. Skal jeg lige pakke det her? Men tak for det, Gylden. Og vi har aftalt, at kommer der en skidt sag kl. 16 eftermiddag, så går den videre til Gylden, der er ingen tid, før jeg kommer. Tak for ordene, og tak for overdragelsen her. Det er jo lidt historisk, fordi det er første gang, der sker en overdragelse i Klarte Kommune på den måde. Jeg synes personligt, det er en rigtig god måde at gøre det på. Og når vi nu står her i dag efter en valgkamp, efter mange år i politik, så er det jo en speciel følelse. Og der er ingen tvivl om, at det, der føler mest lige nu, det er den opgave, der venter. Det er forventningen om at slå til. Kan man det? Kan man løse opgaven? Kan man, det kan godt mærke, at den tynger lidt på skuldrene, nu er de forholdsvis brede i forhold til højden i hvert fald. Men det skal nok gå det hele, det tror jeg også på, fordi opbakningen er der. Vi sidder med et byråd bag os, som har formået at finde sammen omkring konstitueringen, og har nogle målsætninger, vi skal ind og have justeret og arbejde videre med de kommende måneder. Og så er der nogle personer, som også har bakket op hele vejen igennem. Jeg ved, det er en kæmpe opgave. Jeg har selvfølgelig også tænkt over nogle gange, om min mor, der sidder nede bagved, kan jeg huske, der sagde jeg, prøve at stille op til som borgmesterkandidat, der tror hun skulle, er det nok klog, Erik? Det skal jeg mor sige, og det er fuld opbakning derfra. Der er også andre personer i den her forsamling, der har fyldt rigtig meget i beslutningen omkring det her, så selvfølgelig en masse vælgere, men det der er enkelte personer, det er blandt andet dig, Jylden. Jeg ved, du kan huske en bemærkning, jeg skal nok være med at citere en overret, men tilbage dengang, du valgte at gå efter at blive borgmesterkandidat for Venstre. Der nævnte du et eller andet i den sammenhæng, det kunne du selv tænke tilbage på, om du kan huske, men det er jo i hvert fald med til, at jeg også står her i dag. I dag sagde du, at hvis det var sådan, jeg havde haft en anden partifarve dengang, så havde jeg også været et godt emne til valget eller noget af den vejen. Så er der et portræt af en mand, der var bag ved Peter. Kai snakker med den 3. januar det år, hvor Kai han så forlod os nogle få, jeg tror faktisk en uges tid efter. Og Kai sagde til mig, at det er en opgave, som du skal gå efter. Jeg tror på, at du kan løse den. Det har også fyldt i hovedet. Der sidder der Peter Møller, sidder hernede. Kommunaldirektør i Ølgod i 7 år, og nogle år i Varde Kommune. Det vi fik ud af, at drage kommunen sammen har gjort, at det har været spændende. Det var udfordrende, det var faktisk ikke lidt sjovt. Også når det var bøvlet, så kunne vi snakke tingene igennem, og du var med til at sætte en dagsorden, der gjorde, at det var godt at være politiker. Og det skal du have en stor tak for, Peter. Du slår også mange andre ting i øjeblikket, det vil vi ønske dig held og lykke med. Kom godt igen. Men tak fordi I kom her i dag. Så er selvfølgelig min familie dernede, der også sidder der. Der kom rigtig mange lykønskninger der i de dage efter valget. Der kom der et billede af en aften. Emil, der sidder dernede, længst nede lige nu. Der kom et billede på MMS. Der var blevet hængt en plakat op hjemme i hans værelse inde i de der valgplakat. Der stod Emil og pegede på, farfar står der. Så kan man ikke nå ret meget højere det her. Jeg ser frem til de kommende 4 år, og lov med sikkerhed det bliver 16. Som du siger, Gylden. Får det vi 4, og så ser vi hvordan det er over mod ansættelse det her. Vi står med nogle spændende udfordrende opgaver. Vi har fået nogle gode ting på plads i de her 8 år i Varde Kommunes historie. Vi har fået et forsvar, der træner rigtig godt her. Vi har fået noget med tierbeskæftning og andre ting. Så har vi en udfordring. Der er meget, der tyder på, at vi kan afsløre nogle lidt mere positive tal om den bosætning og befolkningstal her i løbet af nogle få dage. Men vi ved lige nu, at der mangler rigtig mange unge mennesker i systemet, fordi de flytter fra os, og nogle af dem glemmer at komme hjem igen, og der bliver født lidt for få. Så alle de ting skal vi som nye byråd forholde os til, og det vil vi gøre. Men jeg ved, at der sidder folk, 25 mand, hjemme i går, der har et stort ønske for Varde Byråd og Varde Kommunes borgere. Det er at give borgerne det bedst mulige tilværelse og det bedst mulige sted at bo og være. Og det vil jeg gøre alt muligt i de vågne timer i løgnen til at bruge tiden på. Og Lone, tak for opbakningen indtil videre. Og når nu siger jeg så, at kvinder undrer sig, det gør man ind imellem. Men der er også fuld opbakning, og vi skal nok finde ud af det her i fællesskab. Det er helt afgørende. Og til jer, der er med i det videre forløb, der sidder nogle enkelte både her rundt omkring. Tak til jer for samarbejdet gennem årene. Det har været en fornøjelse. Så tror jeg sådan set, at jeg vil sige mere andet, at jeg vil gøre alt, hvad der står menneskeligt muligt for at løse opgaven. Så vil jeg ønske alle sammen et rigtig godt nytår. Ja. Godt nytår. Og eftersom det er mig, der kører forretningen ind til midnat, så vil jeg foreslå,
at vi, inden vi ønsker hinanden, at vi synger sammen hver velkommen Herrens år, og så skal man bare blive hængende og få noget kransekage og hyggesnak, og vi er ikke så travlt med at komme hjem. Så. Men endnu en gang, tak fordi I kom alle sammen, og godt nytår til alle sammen. Vi synger hver velkommen Herrens år. Vær velkommen Herrens år, og velkommen herhed. Sandheds Gud er dit endelige